Det er nogle meget alvorlige unge mænd, vi ser på det her billede. Ja, eller i stedet for alvorlige, skulle man måske snart sige seriøse. Det er nogle unge danske kunstnere, der sidder og ligger og diskuterer kunst. Og det tager de virkelig alvorligt. Constantin Hansen har med sit billede ville vise, hvordan datidens kunstnere skulle betragtes. Altså, hjemme i København, så skulle man se, sådan arbejdede kunstnerne i Rom. Diskuterede indgående deres kunst, så vi ikke er i tvivl om, hvad de står for. De forskellige personer på billedet lytter mere eller mindre interesseret, når arkitekten Thomas Bindesbøl med fest på hovedet ligger og fortæller om en rejse til Athen og Istanbul. Der er der en enkelt person på billedet, der ikke rigtig hører efter, hvad der bliver sagt. Det er Mastra, der står ude på balkonen. Han følger med i, hvad der foregår ude i datidens Rom. Constantin Hansen har altså skabt et billede, der tager udgangspunkt i sin samtids virkelighed. Og det var noget helt andet, end det Abildgaard gjorde. Han brugte Rom som afsæt for at fortælle historier, hentet fra litteraturen.